Jeg vil gerne byde jer alle sammen velkommen her i haven i Kari Atlas Allé. Vi vil sammen med Lisa og mig, som der har haven, vil vi velkommen til vores næstformand, Kasser Ole, der vil være hjælpelig med at optage lidt videofilm til hjælp til jer i jeres arbejde med Fuchsia. Og så vil vi gå igennem haven og gøre forskellige ting. Vi vil vise, hvordan I laver jordblanding til stikling og stiklingformering og ompotning og opstamning af Fuchsia. Ja, jeg skal ikke tilføje en kommentar. Så er vi over hos Svend. Ikke alene fordi han er formand for Fuchsia-klubben, men også fordi han er forstand på Fuchsia, og han har en meget flot have, og det, som Svend sagde, skal vi rundt og se på nu. Så vi håber, at alle seerne vil få meget glæde af det. Ja, nu kaster vi blikket på en kardinal, der har stået der i flere år. Selvfølgelig kommer den ind om vinteren i drivhuset, men den er et syn, sådan folk, der kommer forbi gaden, de står stille og snakker om den. Der er lidt uheldigt med det gule foran, at det skulle have et orangefarve. Det var det sidste år, der passede fantastisk godt sammen med den lille heliotrop, den blå, der står foran derovre. Og så har vi en spirære, der står foran. Det plejer at harmonere meget godt sammen. Og vi kan gå lidt videre hen foran til store stuevindue. Der har vi en græselig. Hvad hedder den, Ole? Maglanigan. Ja, Fuchsia Græselig Maglanigan. Maglanigan, ja. Det er ikke altid, jeg kan huske alle navnene, men den er plantet der for en 4-5 år siden, og der bliver ikke gjort spor. Den bliver hverken dækket eller nogen ting. Den kommer bare frem hver år, trågeligt, uden at blive dækket, frostdækkert. Slet ikke. Og vi går lidt frem. Vi har lidt roser, men ikke mange roser. Lise er så glad for roser, og jeg kan ikke fordrage roser. For der er sådan en arbejde med at holde dem rene, spole dem for lus og meldue og hver sit. Men vi skal være begge to. Og så har vi en Fuchsia Fyllis. Den er opstammet, den er cirka 5 år gammel. Og den er blevet så gammel, at den ikke skal have stok mere. Det er modsat vi andre. Ja. Når vi andre bliver ældre, så skal vi have stok. Fuchsiaen klarer sig godt uden stok, når de bliver ældre. Og der er mange ting at kigge på. Vi har en hel del broget Christian. Det stammer fra min tid som blomsterhandler. Men det er godt nok at have dem, for så klipper jeg en sækforlat til en blomsterhandler og frugthandler, og så får jeg en pose frugt til jul. Så det er godt nok at have det. Og min Nobilis op bagved var dødsdømt for et par år siden, men før jeg plantede en ny, måtte jeg ikke have lov til at fælde den gamle, og nu har den gamle fået lov til at blive stammet op, så kan den fortsætte, og så har vi stadigvæk en ny Nobilis, så vi kan selv levere vores gran til jul. Og hvad har vi mere? Vi har den hvide røn, og der er lige blevet rødt en hel masse, og der er plantet en hel masse småplanter hernede foran. Ja, der skal stadigvæk ske noget nyt. Og vi kan dreje rundt helt herover. Der har vi en koreanagran. Koreanagran der, den er 32 år gammel. Det er altså en rigtig forædlet koreanagran. Det er ikke en af de her kære frøgraner, som man sælger nu om dagen. Og så har vi stadigvæk lidt roser der. Pascali hedder den. Dejlig ros. Ingen udtøj. Ingen meldue. Jeg ved ikke, om det er kun den ros, der har det sådan, men den er i hvert fald skøn. Selvom jeg sagde før, jeg ikke kunne lide dem.
Og så kan vi se op efter der har vi et rhododendronbed, hvor der er en 60-70 forskellige rhododendron. Så tror jeg, at vi skal op bagved haven nu. Ja, nu vil vi lige fortælle lidt om jordblandinger til stiklingformering. Jeg har ganske almindelig fin tørvemuld her. Enten det hedder Pinstrup, eller det hedder Hasselfors. Det kan være fuldstændig underordnet. Er det med gødning i? Nej, det er uden gødning. Og så har jeg skarpt sand her ved siden af det, vi kalder støbsand. Jeg bruger halv sand og halv tørvemuld, når jeg laver stikformeringsmateriale. Og nu har min nabo desværre lånt min trillebør og kørt den i boks, så vi kan ikke blande det op i trillebøren. Men jeg har en kasse fuld indenfor, jeg er blandt færdig, så nu vil vi lige gå indenfor i drivhuset og se på det. Ja, så ser I, her har jeg opblandet halvt tørvemuld og halvt sand. Og det har jeg i en kasse her, og så for at få det ensartet, så er det med at trykke det ned i kanterne og få det pænt jævnt. Og jeg har sådan dertil indrettet bræt med en fin håndtag på til at trykke jorden fast. Det skal trykkes meget, meget godt fast. Og vi har en pot her, jeg kan tage stiklinger af. Så klipper jeg den først af med saksen, og jeg har været i lære som gartner helt fra 1935, så jeg har den gammeldags manér, jeg skal have det skåret med en skarp kniv, og så fjerner man bladen, og hvis så toppen er for lang, så skærer man det er også. I kan se en gang mere her. Der siges godt nok, at fuksia stikker over det hele, men jeg har altså sådan, jeg kan bedst lide at skære dem lige under et bladpar. Så ved jeg, at de slår altid rødder. Og de skal stikkes her i kassen. Jeg er nødt til at lige gå ned på Ole og tage en plantepind. Prikke hul og sørge for, at jorden bliver trykket godt ned. Der må ingen luft være nede ved bunden af planten. De skal trykkes til, sådan de sidder fast. I kan se, at den sidder ikke fast. Nu sidder den fast. Og der kan stå 6 i sådan en række. Det vil sige, at der kan stå en 48, måske 54 i sådan en kasse af fuksia. Og sådan en ting mere, jeg gør, det er nogenlunde fugtigt, når jeg stikker i den. Men når jeg så har kassen fyldt med stiklinger, så vander jeg den med et svampemiddel. Enten, jeg har noget, der hedder Benlade, der køber jeg en stor dunk, men det er nok for dyrt at købe, men man kan også have nogle andre svampemidler. Der kan købes nogle små breve ved de forskellige handlende lande. Enten det er man har en frøforsøgning, som vi er så heldige at have her i Esbjerg. Det har I jo ikke i alle små byer. Svend, hvad med asemon? Kan vi ikke bruge det som svampemiddel? Jo, det kan udmærket bruges. Jeg har aldrig selv brugt det, men jeg har sagt det. Jeg underviser nemlig på aftenskole i Havebrug, og der har jeg engang sagt til en mand, han skulle bruge atamon, og det er en af vores ivrige medlemmer i Fuksia-klubben. Han bruger atamon, når han laver stiklinger i dag. Og det virker også godt, for det har nemlig tilbøjelighed, når vi, nu skal om øjeblik se over på den anden side, og få svamp, når man er stukken, hvis ikke man bruger et eller andet og vander med. Ja, vi går over til de stiklinger, der er stukken.
Og I ser, jeg har her sådan lidt rig af, jeg har undervarme på, og jeg kører med, har altid en termometer på, her kører jeg med 24 grader. Og de er stukken for 2 dage siden, de her. Og de står pæne og strunk. Og det er sådan lidt Storm P-agtigt, det her, men det virker godt. Det kører jeg med 24 volt, så der er ikke noget mere forstød. Og de stiklinger her i løbet af 3 uger, der er de tjenlige til at komme i småpotter. Og der er lidt forskellige bagud der. Jeg stikker også lidt roser hver år for sjov skyld, og noget euforbia, yucca filamentosa eller palmeliljer. Det lykkes gerne gevaldigt godt her i de kasser. Svend, hvorfor det der varmelegeme? Hvad er det for det, du har der? Og det er en, der hedder Jens Jørgensen i SI, der laver det der. Og det er forholdsvis, jeg ved ikke, hvad han tager for det i dag, men jeg har oprindeligt fået det første sæt på prøve og var glad ved det, og har senere udvidet. Sådan et sæt til 4 kasser for eksempel koster omkring en plovmand. Og strømforbruget, ja, det ved jeg ikke, hvor meget det er. Men det er i hvert fald minimalt. Ja. Og der er som sagt, når man nu kører med sådan en omformer, I kan se, den hænger her nedenunder, så får man ingen stød, der skal risikere ingenting. Hvad nu, hvis jeg vil lave stikning? Jeg har ikke sådan noget derhjemme. Kan jeg ikke lave stikning uden at have varme på? Jo, det kan man udmærket om sommeren. Det kan man allerede fra, skal vi sige, maj måned i drivhuset uden varme. Så tager man en kasse og fylder op med jord og dækker den med sådan en tomatkasse og skærer den af sådan, den er pænt jævn, og så dækker man den med hvid plastik og sætter den så højt som muligt i drivhuset. Jo højere man kommer op i drivhuset, jo bedre varme. For stiklingerne skal jeg helst have en snes grader for at slå an. Ja, jeg ved, der er også mange, der gør den gammeldags metode, du ved, med at tage et glas med vand, og så står det inde i køkkenvinduet, så får de rødder. Ja, nogen gør det, og nogen vil ikke slå rødder. Jeg kan ikke svare på, hvad for nogen, der slår rødder. Men det er nok lidt mere træagtigt, der har nemmere ved at slå rod på den måde. Er det min erfaring. Men der er mange måder at lave stiklinger på. Nogen gør det ved aflægning, men det er lidt langsomlig affære. Det andet her, det er meget, meget hurtigere. Ja. Og jo hurtigere man kan få dem til at slå rod, jo sundere bliver planten. Og de er så rod om cirka 3 uger? Om 3 uger, der er de tjenlige til at blive pottet. Vi kan jo tage og se nogen her. Vi har stukken. Det her den 20. juni, og så er de pottet nu. Der er ikke så meget råd ved det, men vi kan tage en her. Yonder Blue. I kan se den. Jeg ved ikke, om I kan se. Jo, her kan I se råden. Og den er ikke mere end knap 2 måneder efter den er stukken. Så det går faktisk meget, meget hurtigt med at lave stiklinger. Ja, og hvis man nu laver en opstammet fuchsia, har man her godt påbegyndt, så klipper man alle sideskuden af hele vejen op. Her kan I se, at der er også blomsterne. Der kan godt nogen sige, at det er der synd at knive blomsterne af, men det er altså absolut nødvendigt for at få en pæn opstammet eksemplar ud af det. Og hvorfor så kun sideskuden, og hvorfor kun blomsterne?
Jo, for bladene skal jo med til at holde fuchsiaen i gang. De skal trække saftspændingen op i stammen, så den kan stadigvæk gro videre. Først når man er oppe i den højde, man ønsker den, kniver man toppen, og så er ikke sideskuden på de 3-4 sidste bladrosetter. Og den her, den er stukken her en gang i vinter. Måske, jeg vil tro, dengang vi begyndte her i marts måned, der er den stukken, og så den gror forholdsvis hurtigt. Når vi kommer til efterår, så kan vi tage toppen, og så når vi kommer hen i februar og marts måned, når den begynder igen, så danner den allerede en lille krone til næste år. Men nu står vi ved den her, og har snakket lidt om den her opstammet fuchsia. Nu river jeg altså en blad af her. Det er fordi, jeg er ikke bedre end de fleste andre fuchsiaavlere. Jeg har hvide fluer. Jeg har heldigvis ingen lus i øjeblikket. Men hvide fluer, de er også grimme nok. For de har 23 dage til udklækning. Og de skal kun være 12 timer gamle, så er de kønsmoden. Det er på bagsiden, det er æggene så? Det er æggene, der sidder der. Hvis I kan se det, jeg ved det ikke. Men det er muligt. Hvad så på den anden side af bladet, forsiden? Forsiden af bladet, det er eskrementer af de hvide fluer. De er helt sort? Ja. Så det kan faktisk blive helt uhyggeligt at se på, ikke? Men jeg sprøjter dem lidt en gang imellem. Nu er det lidt svært at sprøjte det man er i gang inden drivhuset, når man har tomater og agurker og gerne vil spise det også. Så, men det kan gøres effektivt, også i drivhuset, med pyretrum. Men det vil sige, at man skal sprøjte hver dag i 23 dage, for at komme det til livs. Men hvis ikke man har tomater, agurker og andre spiselige afgrøder, så kan man sprøjte for eksempel med ambrus hver 5. 6. dag i en 3-4 gange, så svinder det i hvert fald også med de hvide fluer. Men de hvide fluer, det er nok noget, alle fuchsia elsker, de vil komme til at opleve før eller senere. Det kan næsten ikke undgås. Nej, men de ser jo ikke alene på de fuchsierne. Hjemme hos mig, der har jeg dem også i alle andre. Caprifolia og selv rhododendron. Rhododendron er også slemme. Ja, det er de. Og i år har vi et lille angreb af rust i min fuchsia også. Hvordan det bekæmpes, det ved jeg ikke, men det er kommet op på højeste plan. Der kommer nok en lille stykke i vores septembernummer af fuchsiabladet. Bekæmpelse. Jeg bruger selv her Benlate til bekæmpelse af rust på fuchsia, og jeg tror nok, det hjælper. Jeg tror det nok. Jeg er ikke 100% sikker. Men vi kan gå videre. Vi sætter den her ned på jorden. Så vil vi snakke lidt om småplanter. Vi har sådan en lille plante som den der. Jeg har en kasse jord her også. Og jeg bruger noget, der hedder Pinstrup 2. I kan vist ikke rigtig se det, men det har altså alt muligt gødning i sig. Og det har lergranulat også, som jeg har fundet ud af, der er god til fuchsia. Det er meget groft, det der. Det er meget groft, ja. Og hvis jeg har brugt andet, det har været finere, så har jeg brugt at blande et grov sand i. Det samme, som jeg bruger til stiklinger. Og sådan en fuchsia som den her kan godt blive stående i den pot en lille smule nu. Men nu kan vi lige slå den ud, og så kan vi se. I kan se her jo, den har det, man på fagsproget kalder pottespind. Så skal den altså pottes om. Det vil sige, at røren går helt ud til... Røren går helt ud og er ved at fylde potten helt ud. Ja, både bund og sider. Ja. Og, men så er det meget vigtigt, at I ikke bruger for stor pot, når I skal potte sådan en om. I må hellere potte om lidt tiere. Og så ned med den. Og så er det altså meget vigtigt, at ingen huller, der bliver ned ved siden af det. Altså potten skal jo fylde helt ud.
Altså med tommelfingeren kan jeg nok se, at jeg trykker ned der. Så er jeg sikker på, at der er jord nok. Jeg kan nok se, at etiketten den må ikke blive væk for. Man kan altså ikke huske, hvad det er, man har pottet om. Det er en China-lanterne. China-lanterne, ja. Og jeg vil samtidig, hvorfor jeg siger, at I må ikke tage for stor en pot, det er fordi, de gror realiteten først, når de kommer ud til kanten og slår røren imod potten. Her har jeg en postillon. Jeg har pottet om nu her for 3 uger siden, og der er plantet 3 i den, og den er allerede godt i gang, fordi den er sat ud til kanterne, sådan at rødderne kan hurtigt komme til at arbejde. Det vil sige, at du tager 3 ens små. 3 ens små. Så får jeg en nydelig hængepot her til næste år. Den bliver ikke så... Jo, den der er pæn nu, men den bliver meget, meget flottere til næste år. Det kan se. Jeg har en her. Jeg har også plantet 3 i, og den er plantet i fra stiklinger fra i efteråret. Der er plantet ud her i foråret 3 i en potte. Og den er da nydelig. Det er Fuchsia radicans variegata. Ja. Det er dejligt plante. Den bruger vores æresmedlem til at lave espalier af. C.V. Hansen. Og jeg kan sige det der med, der er der mange, der vil sige, at den kan godt være en meget større pot, sådan en Alicia Mitchell. Men det skal den faktisk ikke. Jo mere pottespænd den står i, jo bedre gror den. Den er lidt sent med blomstringen i år, men det har alle fugterne jo været. Det vil sige, det der med pottespænd, at man potter dem op, indtil man får den størrelse, de skal have. Ja. Og hvad skal vi så gøre ved potterne, når de nu hænger rundt omkring, og altankasserne, og panderne og gryderne, og hvad det nu ellers er plantet i? Aldrig vande fra foråret af, og så indtil vi kommer midt i august, uden der er gødning i vandet hver gang. Skal man vande 2 gange om dagen, undlader man selvfølgelig gødningen den ene gang, hvis det er så varmt. Men jeg har altså en gødningsblander til slangen, når jeg går med den, og hvis jeg går med vandkanden, så har jeg sådan en dejlig kande her fra skyllemiddel. Og det passer, når jeg har sådan en kande, og så tager jeg sådan, den er så dejligt nem at hælde af, så tager jeg sådan en bægerfuld og hælder i en 10 liters kande, og det vander jeg altid med. Alt. Aldrig snydet. Alt, hvad der er i potter og pander, gryder og vortepotter og hvad det nu hedder, eller gammelt fjernsynsrør. Alt kan bruges. Man kan også sige, at de Fuchsia er alle sammen store og flotte. De stråler af sundhed og kraft. Ja. De skal have noget at leve af. De skal have noget at leve af. Hver eneste gang. Ja, så ser vi en kardinal, der er opstammet. Der er 5 år gammel. Den blev lavet, da vi er udstilling her i Esbjerg en gang. Og så skulle vi se, hvor hurtigt jeg kom op. Den er kommet op i den højde på et år. Og den får selvfølgelig ikke sådan en stamme, uden for noget at leve af. Alt hvad jeg planter frit ud, det får altså en god portion. NPK-gødning, eller nitrofoster, eller høks, eller hvad det hedder, det ved jeg ikke. Det er også fuldstændig ligegyldigt, hvad det hedder, men det skal have en god portion. Det skal have noget at leve af. Men den får også vand til at begynde med, efter den er plantet ud. Af slangen. Og når den får slangen, så får den automatisk gødning. Men den er der skøn. Og så har den jo dejlige frugter. Det er dem lige så hun bruger til at lave hele af, eller gelé, som det hedder. Ja.
Ja, her ser jeg en af mine favoritter. Det er ikke bare mig, der har den som favorit. Checkerboard. Den er frisk og aldrig sygdomsramt. Den er faktisk bare skøn. Rigtig skøn. Og ballerina-skørt. Og se støvdrageren her. Den er virkelig en af de skønneste fuchsia. Jeg har haft den al den tid, jeg har haft fuchsia næsten. Og det er efterhånden ved at være i et snesår. Men skøn er den, dejlig er den. Den kan jeg anbefale til alle at starte op med. Aldrig problemer. Ja. Hvor gamle er de, Svend? De er 5 til 6 år gamle. Og de er plantet frit ud, som I kan se. De får en god stamme, og de bliver klippet godt ned, men det kommer vi tilbage til senere. Det der med vinteropbevaring. Men altså altid blomst. Altid villig. Kan du huske, når du plantede dem ud i år? Jeg har plantet dem ud den 16. maj. Det kan jeg jo huske præcis. Ja, der er nogen, der planter måske lidt for tidligt ud, hvis det bliver rigtig godt vejr der nu i år, og sidst i april har vi meget fint vejr. Ja, det nu siger Ole noget der, det må jeg nok... jeg har plantet dem her den 16. maj, det ved jeg. Men jeg bruger det, for at de ikke skal blive for lange inde i drivhuset. For de står jo altid for tæt derinde. Så sætter jeg dem rundt omkring tæt op mod huset. For huset afgiver altid en del varme, og det begynder jeg allerede midt i april måned. Og så står de rundt omkring huset, så tæt ved muren som muligt, for muren afgiver altid en del varme, så natfrosten kommer ikke og tager dem. Det er sådan ligesom en god måde at afhærde dem på. Ja, fint. Og de bliver ikke for lange. Ja, så ser vi her er en typisk hængefuchsia. Balkondronningen har jeg den for, men jeg har også fået den ind af andre, den hed Prælyde, men de bliver altså lige dannet, enten den hedder Prælyde eller balkondronningen. Balkondronningen er nok det rigtige navn, og den er der skøn zebrablomster i. Og vi kan gå videre herover og se Bissenterminal. Jeg ved ikke, om den skal være hængende, eller nu skal jeg pille den lidt samtidig. Om den skal være hængende, eller den ikke skal være hængende, men jeg synes, den bliver bedst, når den kommer op. Vi har et par gode venner, også fuchsia-folk i Ølgod. De har fået Bissenterminal af mig flere gange, men nu lykkes den altså for dem. Men den er da skøn. Prøv at se. Sikke farver. Og den er villig, og den har blomstret uafbrudt, siden den kom ud i midt i maj måned. Og så har vi der en her, Procumbens. Folk, de tror ikke rigtig på, det er en fuchsia, før jeg viser dem blomsten. Men den er så skøn, og den har nogle meget karakteristiske frugter, når den tid kommer. Og sund i løv, men den har meget vand. Har vand helst næsten hver dag, hele sommeren. Lige så snart den ikke får vand, så hænger den. Men skøn, se selv, vepsen kan lide den. Og den må så sagt heller ikke være i for stor en pot. Og vi kan... Det er også flot, når den hænger der, man ikke kan se potten. Ja, det er jo, den må jo ikke komme højere op, end den kan komme til at... Man kan se blomsten. Det kan bedre med de opretvoksende. For dem højt hævet lidt op. Ja, her har vi så Estelle Marie, der er en af de her opretvoksende blomster. Der har vi ikke så mange slags, men Estelle Marie er fantastisk blomster i. Ligesom Maroc de Novelty er det også. De er de eneste fejl, de har. De er aldrig til at få stiklinger af næsten.
De blomstrer og blomstrer og blomstrer, og der er ikke noget for stiklinger af. Det er meget, meget sjældent. Man skal være i hvert fald vagt tidlig forår, hvis man vil have lidt stiklinger af dem. Sådan man kan give væk til venner og bekendte. Men også meget sund i løv og det hele. Ingen sygdomsangreb på den. Jeg har aldrig set det. Og her ved siden af, her står der en med en helt fantastisk blomst. Pink Marshall Mallow. Prøv at se en blomst. Den er da fantastisk. Det er knubberen, det faktisk ligner æg, jo. Ja. Den er, men den er faktisk lidt svagt voksende, hvis der skal siges noget dårligt om, men den er alt sund. Jeg har kun den lille eksemplar lige i øjeblikket. Men I må da indrømme, den er fantastisk i blomsten. Ja, så har vi en her, den er jo opkaldt en af vores berømte politikere, Winston Churchill. Også en pragtfuld blomst. Og blomsterrig. Den har faktisk blomstret siden sidste juni måned. Men bliver ikke så stor, men det er nok på grund af den kraftige blomstring. Og her ved siden af har vi en, der hedder Daisy Bell. Den er også pragtfuld blomstrende. Ja, den drysser jo lidt, men det gør vi andre jo også. Prøv at se, sikke en håndfuld blomster. Og den er også villig, fra den begynder her først på sommeren. Og blomster uafbrudt til den bliver klippet ned her i oktober måned. Ja, og så ser vi en af de også meget blomsterrige, der blomster trofast, enten der er koldt eller varmt. Leverkusen. Den er også, og en meget, meget sjælden, den angrebne sygdom også. Ja, så har vi en lille en her, der hedder Mini Rose. Den er i hvert fald rigt blomstrende. Lige fra den er lille er, og hele vejen, altid blomst. Hele sommeren. Altid blomster. Så vi skal have de gamle klippe af og prøve at se, hvor skøn. Og det er også en af dem, der aldrig bliver ramt af sygdom. Jeg ved ikke, hvorfor nogen bliver, og andre ikke bliver det. Det kan jeg ikke svare på. Ja, og så har vi Duske Aarhus her. Den viser vi nu. Ja, den er nu blomsterrig. Den har en dejlig blomst. Men hvorfor den får sådan noget blade, det ved jeg ikke. Til synligheden skulle man tro, det var rust, men det er det altså ikke. Hvad den fejl, det ved jeg ikke. Sådan bliver den næsten hver år. Men den er så blomsterrig, jeg kan slet ikke lade være med at holde fast ved den. Fordi den har en skøn, stor blomst. Er det sidst på sommeren, vi får de her blade? Ja, det er altid, når vi kommer herhen. Sådan i høsttid, som vi kalder den. De får det. Det har for eksempel den nøje vælt lidt længere hen. Den har samme tendenser. Og det er hver år, det kommer. Så jeg ved ikke hvorfor, men jeg nænder ikke til at skifte dem. Fordi de er altså, den er jo køn, prøv at se. Ja, så ser vi Cecilia Smitli her, der desværre er kort ramt af rust. Og den er sprøjtet, men hvad skal vi gøre? Han venter til de kloge, I kan se på bladet her, hvordan rusten sætter rundt omkring. Det er meget, meget typisk rust, det der. Det kan alle kende.
Men som sagt, septembernummer skulle der stå en lille artikel om rust. Ikke rustbehandling, men altså rust på fuchsia. I fjor, der hørte vi ikke noget om rust. Nej, jeg ved ikke hvorfor. At det er kommet i år. Ja, om det kan være en kold sommer. Eller? Ja, det er muligt. For jeg blev ringet op af vores gamle formand forleden dag, og han har jaget eksperterne på det. Så nu må jeg høre, hvad de siger. Så skal vi nok få bukt med det. Formodentlig. Ja. Jeg er ikke sikker. Ja, her ser I så på dansk syrenfuchsia. Og der er ingen, der rigtig vil tro på, at det er en fuchsia, før man går hen og piller sådan en enkelt blomst fra og viser dem. Så kan de altså se, at det er en fuchsia. Ellers kan de næsten ikke. Det er jo en syrenlignende fuchsia. Der var det danske navn syrenfuchsia. Den hedder fabroese på det latinske navn. Og vi går lidt i vejret og kigger. Jeg bruger en hel del hængepotter. Der har jeg en dejlig stativ her, som jeg har fået en god ven op i Sjørup til at lave til mig. Og I kan se her, hvordan det hænger frit. Jeg kan dreje den ud sådan, så kan I se, hvordan den hænger i det stativ der. Det er en meget nem løsning at have det stativ her. Så det må I gerne efterligne. Ja, her ser jeg så en fuchsia, der hedder Lord Lonsdale. Hvorfor den skal have sådan en maskulin navn, det ved jeg ikke, for jeg synes jo, den er lidt ladyagtig i stedet for lordagtig. Men den er plantet i en gammel supgryde, og den har været i den her gryde i mange år. Jeg kan ikke sige, hvor mange. I kan selv se, når I ser stammen der, at den er halvgammel. Men det går bare ikke at plante sådan en, hvis ikke I får huller i bunden af den. Det kan I bare gøre med ganske almindelig jernbor og sådan en boremaskine. Med håndkraft, tager det nok for lang tid at få huller i den, men den trives gevaldigt, og den er ikke pottet om de sidste 5 år. Så hvor tit skal en fuchsia pottes om, det ved jeg ikke. Men den har i hvert fald noget pragtfulde bærende her. De smager henrivende. Giver du ikke topdressing så gang, når du hænger den ud? Nej, der er ikke plads til det. Det er fantastisk. Der er ikke plads til det. Jeg har en... Hvad er den hedder? Nu kan jeg ikke lige komme på navnet deroppe. Den har ikke været pottet om i 12 år. Polondrine, der også er plantet i en jerngryde, og den er ikke plantet om i 12 år. Og den klarer sig fortrinligt. Men den er ikke ret meget i blomst i år. Det er året, der gør det. Så derfor får jeg ingen billeder lige at se af den nu, men den bliver flot i hvert fald her i september måned. Du skal bare klar. Vi skifter nu fra Esbjerg til Snoghøj ved Fredericia. Og i dag er det den 20. september. Det vil sige, nu er det over en måned siden, vi optog det første af videobåndet over hos Svend. Og når vi tager det sidste her, så synes vi godt, at vi kan udnytte hele båndet. Så derfor så vil vi vise nogle fuchsier her fra min have og se, hvordan de ser ud nu her efter en måned. Og her i 1987 september, det ved vi alle, det har været regnvejr, og altså regnvejr. Stormvejr har vi haft, og vi har selvfølgelig også haft nogle dage med sol. Nu i dag havde det ellers været overskyet, det er det bedste til at tage videofilm i, men nu her sidst på dagen, hvor vi er begyndt, der er solen kommet frem. Vi starter med et lille view i haven. Blandt andet ser vi også andet end fuchsia, nemlig lantana med de dejlige farver. Ildkrone er det danske navn, og det passer jo gevaldigt til den, vi ser her. Men disse lantane og
har også blomstret hele sommeren igennem. Fuksierne blomstrer jo godt endnu. De har kunne holde til regnvejr, de fleste af dem da. Men man kan selvfølgelig godt se, at nu er vi ved at nærme os den tid om en måned, så begynder jeg så småt og skal til at have dem ind. Den vi ser her, det er Molly Mate. En af de dejlige, dobbelte og store, blå-røde fuksier. Og den er jo hængende i sin facon. Den er placeret her i et bed, men den skulle måske have været højere op, så man kunne se op i blomsten, som man ser den her. Men en meget dejlig fuksia, der også minder meget om Queen's Park. Og de andre, der er flere af slagsen, som ligner hinanden her. Dobbelt blå og røde. Her er vi på Caroline, og det er jo egentlig allerskønneste fuksier, men den kan godt være lidt vanskelig. Den her har nu været meget blomsterrig i år, og står her med skygge fra syd, således at det er passende for den der dejlige lyseblå og lyserøde farver. Og lige ved siden af, nedenunder, der har vi Eleanor Liam med svagvoksende, men også en dejlig fuksia. Så skal vi se på Golondrine, og det er en hængefuksie, jeg har opstammet, så den er jo cirka 1,5 meter nu, og den fik jeg simpelthen som stikning sidste år i august måned, og så har jeg stammet den op i løbet af vinteren og det tidlige forår, og nu er det jo en mægtig plante med et hav af blomster. Det var altså Golondrine, en dejlig og villig fuksia. Nu ser vi Andromeda, en småblomstret, også dejlig fuksia. Jeg må sige, jeg kan vældig godt lide de småblomster. I starten der var det nok ser de store blomster, som begejstrede mig, med efterhånden, så synes jeg, de småblomster, de er skønne. De har masser af blomster, de blomster hele tiden. Det var Andromeda. Ja, nu ser vi så Leverkusen. Det er en af Trufylla-fuksierne, men en nem og blomsterrig fuksia. Se selv, hvor mange dejlige røde blomster den har, og en af de fordelene ved det, det er, at den holder sig selv ren. Man skal ikke heller nippe den, som man skal med mange andre. Jeg holder meget af Leverkusen. Leverkusen, der står en anden Trufylla, som hedder Prins Axel af Danmark. Læg mærke til det meget mørke løv, den har. Prins Axel af Danmark, den har jeg pudsigt nok købt i Holland. Så derfor måtte jeg købe den hed dette navn. Men en dejlig fuksia. Så har vi Texas Longhorn, vel nok den med de største blomster. Og nu har der ikke så mange blomster tilbage i det eksemplar her, jeg har. Men den har altså været god i år. Det er jo en af de fuksier, hvor man skal sørge for at have masser af luft i potten. Masser af luft, læge eller andre ting, der giver luft. Så gror den godt, ellers den kan være vanskelig at have med at gøre. Mit eksemplar her har engang haft så mange blomster, at grenen knækkede, selvom den stod i et drivhus på det tidspunkt. Så det var altså ikke noget med regnen, der gjorde det. Det var simpelthen tyngden af blomsterne. Texas Longhorn. Så ser vi White Joy, og jeg er nok ikke enig om og synes vældig godt om de hvide fuksier. Det er en vis tiltrækning, synes jeg. Og det er en af dem, jeg har fået i år, som jeg synes, den tegner godt. Den er enkel og halvstor, men en sund fuksia. White Joy.
I den mellemliggende tid, der har vi jo været, nogle af os i hvert fald, været i Düsseldorf på Fuchsia-udstilling. Og på vej hjem, der var vi på besøg i et Fuchsia-gartneri. Og det er klart, at deltagerne var meget interesseret i at købe Fuchsia. Jeg har set 2 på udstillingen, som jeg meget gerne vil have. Og den vi ser her hedder Harry Gray. Det er en søster til La Campanella. I vil kunne se, at løvet det er det samme som La Campanella, men den har jo en anden farve. Den er hvid, lyserød, dobbelt, men med de små blomster. Og denne her, den gav jeg 1,75 for, altså D-mark, men jeg har allerede stukket nogle stikninger af den, og den kan se, at den er vældig egnet til stikninger, der er fart i den. Det er en Fuchsia, som jeg forventer mig meget af. Harry Gray. Som jeg købte, og jeg har set på udstillingen, var denne her, som hedder Happy. Den kunne jeg heller ikke stå for. Jeg synes, den har så helt klare farver i de blå og røde, og meget småblomstret. Happy. Den ser glad og tilfreds ud. Her har vi så Cotton Candy. Også hvid med pink farver, dobbelt. Cotton Candy. Det vi så her fra min have, det var dem fra terrassen, hvor de var plantet ud i et bed, og de stod i mere sol og lys. Vi er nu nede i gården, og her har jeg blandt andet de hvide fuchsier, som nok trives bedst, hvor de ikke står i fuld sol. Et par timer sol om dagen, det er udmærket. Denne vi ser her, det er Annabelle. Og en af de hvide fuchsier, eller hvide og lidt lyserøde, har lidt rosa på sig, som er nem at have med at gøre. Den så vi blandt andet også nede i Tyskland i mange gange. Annabelle var navnet. Og ved siden af Annabelle, som Annabelle har haft i mange år, der står en, jeg har fået som stikning i år, nemlig Anne H. Trip. Og der har jeg fulgt det råd, som vi også fik af Svend, at når man ville have en stor plante, så var det udmærket at plante 3 stikninger ud til pottekanten. Og det har jeg gjort her. De står i en temmelig stor potte, og jeg forventer så næste år, der bliver det en enorm busket, jeg får ud her af denne plante. Anne H. Trip, enkel og hvid. Så har vi Hula Girl, og den hænger på nordsiden af redskabsrummet. Og det er også stikning fra i år. Det er en af de dejlige, rigtig fyldte dobbelte. Jeg sagde før, jeg godt kunne lide de enkeltblomster, men jeg kan selvfølgelig også lide de dobbelte. Jeg kan lide dem alle sammen. Men det her er i hvert fald en af de dobbelte, som jeg synes vældig godt om. Når jeg sådan trykker på den her, så kan jeg mærke, at den er helt våd. Det er alt det regn, vi har fået i år. Men Hula Girl er så god placeret mod nord. Så nogle fuchsier kan blomstre hele sommeren uafbrudt. Andre får en blomstring, og så går der et stykke tid, så får det en ny blomstring. Og måske en tredje blomstring igen. Denne her, Countess of Aberdeen, skal nu have sin tredje blomstring. Vi ser, at den har masser af dejlige knopper, og der er en enkelt udsprungen blomst her af Countess of Aberdeen. Også placeret rent mod nord. Så ser vi Arnted Jinx med lilla og hvide farver. Vi kan også se, at der er knopper, og der er bær på den. Bærene er ikke modne endnu, men den har jeg også blomstret flittigt. Jeg må nok sige, at jeg plejer at pille bærene af i løbet af sommeren, men på den her årstid, nu en måneds tid, før de skal skæres tilbage, der lader jeg bærene sidde på. Så ser vi Pink Marshmallow med de store hvide knopper. Og se lige her, den er der ikke ret mange, der kan stå for.
Pink Marshmallow. Og vi er stadigvæk på nordsiden af huset. Her kommer sol om morgenen, og der kommer sol sidst på dagen. En dejlig fuchsia. Det er en af dem, der ikke blomstrer uafbrudt. Den har haft en blomstring, og så har en pause, og nu får den så blomstring igen. Her ser vi bærene, som ikke er modne endnu, fra det tidligere. Hvidt og rødt. Her har vi en ren rød fuchsia, nemlig Quintet. Og den har jeg lavet som et lille træ. Den er ikke særlig høj stamme, men en dejlig enkelt fuchsia i ren røde farver. Quintet var navnet. Her ser vi så Whirlaway, og også en af de dejlige hvide fuchsier med lange kronblade, eller bægerblade er det. Og ja, Whirlaway, det er sådan ligesom en karusel faktisk, når man ser den. Den har foldet sig ud. Den er næsten lige så stor i blomsten som Texas Longhorn. Det er ikke meget galt. Her har vi så Margareta, og den er lidt mere pinkfarvet end Pink Marshmallow, kan vi se. Men den er minder om den. Den er dejlig. Den har de røde støvbærer, dejlige store knopper. Margareta. Skøn hængefuchsia. Her ser vi så hele planten. Jeg har taget den frem, den står på nogle opsatser, jeg har, som I kan se. Den blev klippet helt tilbage i sidste efterår, og det er så tilvæksten fra i år. Den fuchsia, der er helt hvid, enkel, det er Tingeling, placeret helt i skygge. Den befinder sig godt på det sted her. Se hvor enkel og elegant denne Tingeling er. Og her har vi så White Pixie. Selvom også den her White Pixie, så er der jo altså rødt på den. Og den har dette meget lyse løv. Den står her ved siden af Tingeling, altså stadigvæk i, hvor der ikke kommer ret meget sol ned. En rigtig efterårsfuchsia, i hvert fald en fuchsia i efterårsdragt, det er Swingtime. Og Molleswood er der også, det er den samme, jeg kalder den altså Swingtime, rød-hvid dobbelt. Og dejlig fuchsia. Her har vi den udsprungne blomst, og ved siden af kan vi se, at der kan blomstre lige til frosten kommer. Der er jo masser af dejlige knopper i den. Og samtidig med, så ser vi bærene, som er ved at være modne. Det er dem, disse bær, som Lise Esbjerg laver gelé af, og så mange andre, efter vi nu har bragt opskriften i Fuchsiabladet. Sådan et bær her ved moden bær, det smager udmærket. Ikke af så meget, men frisk smag har det. Og mine bær kan roligt spise. Jeg har ikke givet dem gift. Her har vi White King, og når folk kommer her, og når de ser om White King i hele taget, så siger man i og næ, for den er jo så dejlig. Det er den af de dobbelte hvide, som ifølge navnet også er mest hvid. White King. De hvide fluer, de kan også godt lide den. Jeg ved ikke, om man kan se, men der er i hvert fald også et par hvide fluer på bladene her. Men de skal nu have lov til at være her resten af sæsonen. Her ser vi South Gate. Og jeg husker, at det var en af de allerførste fuchsier, jeg fik. Det var i hvert fald den første af de pinkfarvede. Den er jo ikke hvid, men kommer jo tæt på dem. Og det er en gammel fuchsia. Jeg er meget glad ved South Gate. Jeg synes, det er en sund fuchsia. Den har også det dejligt mørkt løv.
Der er mange blomsterfluer i år, der har travlt med at besøge fuksierne. Det her, der er der ikke mange blomster i. Der er faktisk ikke nogen, der er nogle knopper. Men vi kan prøve at se, at den har blomster, og nu er den fuld af gang med at sætte skud. Det er vældig godt materiale til at stikke af. Jeg har også allerede slukket nogle stykker af den. Fuksiens navn, det er First Lady, og den minder i farven en hel del om South Gate, altså pink farve. Men her kunne blive nogle fine stiklinge. Der er jo nogen, der sætter stiklinger om efteråret og smider de gamle væk. Det er nemmere med hensyn til vinteropbevaringen. Her er vi så Elfrida Ott, lyserød profylatype, meget blomsterrig. De kan stå i fuld sol, men nu er vi, og det har jeg ikke fortalt, vi er på nordsiden af huset nu her, og den får der sol om morgenen og om aftenen. Den sparsomme sol, det har været i år, og det trives den altså også godt nok ved. De råblade fuksier, de er jo meget spændende, og der findes jo flere. Der er Golden Marinka, der er Sunray. Jeg er usikker på navnet her, på denne her. Jeg har købt den som Golden Marinka, men jeg tror det ikke. Jeg tror det er Sunray. I Tyskland, der så vi forresten også Golden La Campanella, og gartneren vi besøgte havde ikke nogen færdige stiklinger, men nogle af medlemmerne, der var med på turen, fik nogle stiklinger med hjem, som de selv så kunne få til at slå rod. Så den får vi nok at se til næste år i Danmark. Men spændende er det jo disse anderledes farvede på løbet. Det er nok løbet, man lægger mest mærke til frem for blomsten. En småblomstret, det er Margaret Brown. En fugl, jeg har haft. Jeg husker da ikke, at jeg har haft den i mange år. Den bliver klippet helt ned hvert år, og så ser vi størrelsen på den nu her. Margaret Brown. Og de fugler, vi nu har set, der står altså hen langs med vores indgangsparti på nordsiden af huset, således at solen kun kommer ind, når den er i øst og i vest. Blomsterkasserne, som vi ser, og vi har set på White King, og vi har set på South Gate, der er Marinka og andre, ja, det er jo en hel symfoni, og nogen synes måske nok, at hver art skal være for sig, men det er lige uden for vores køkkenvindue, så når vi står og arbejder ved køkkenbordet, så kigger vi ud på disse fuksier, så glemmer vi helt, hvor træls opvasken er. Her har vi så Beacon Rose, og vi er på østsiden af huset. Det er et opstamlet eksemplar, som måler 1,80 meter. Det er forresten min kones fuksia, og den skal stå der hver år, fordi det er lige uden for spisestuen. Så når vi har forladt køkkenbordet og spiser, så kan vi kigge ud på Beacon Rose med masser af blomster hele sommeren. Her har vi så Angels Flight. Den minder meget om Annabelle. Dejlig fuksia, hvid og lyserød, lyst løv. Og ser man op i denne blomst, så ser man disse dejlige røde støvbærere og den halvfyldte blomst. Angels Flight. Dejlige, prøv at mærke sig det helt mørke blå blade, dejlige blomst, stående til det røde. Det er en hurtigt voksende fuksia, og jeg har set et sted, hvor den var ekspedieret. Det er den vældig god til. Lady Bosby. Og denne her fuksia er over 1 meter, og det er alt sammen fra i år. Som Svend, så har jeg også opstammet Gracilis, havefuksiaen. Den synes jeg, alle skal have
og prøv at stamme den op. Men husk så, at den opstammede, skal altså ind om vinteren, den tåler ikke frost. Men det er en skønt. Den er graciøs, det svarer til navnet Gracilis. The other fellow, hvid og rosa. Også en dejlig plante, det siger vi vist nok om dem alle sammen. Det kan vi slet ikke lade være med. Other fellow. Så ser vi Impudence. Et opstammet eksemplar. Den står lidt skæv, den har været meget i vind nu her, men Impudence, dejlig blomst, den ser så fræk ud. Det er en rigtig ballerine. En af de gode og nemme fuchsier. En af vildarterne, det er Denticulata, og den er jo skæg. Prøv at lægge mærke til, der er orange, og der er hvidt, og der er cykleme. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg vil synes om en af pigerne, damerne, hvis de nu brugte både orange og cyklame i samme make-up. Men Denticulata, ja, sådan ser den ud, og skæg er den. Der er jo også andet end fuchsia, blandt andet lantana, og lantana fås i mange farver. Jeg har hørt i hvert fald 14 forskellige, kan vi få, det er nok også flere. Og her har vi jo en, der er rent gul i farven. Og her har vi jo så en, der er broget, der er gult, og der er orange, der er rødt. Men dejligt. Man bliver glad, når man ser lantana i blomst. Her har vi den lilla farvede lantana med hvid midte. Og lantana formerer man på samme måde, som man formerer fuchsia. Det første vi så, dem har jeg anskaffet mig her i sommer. Her har vi en, jeg har haft i flere år. Og den er